Sitting on the floor, all the shit in my head, rain in my heart. What do you wanna be? I'm a liar, you're a thief, you're a beautiful ghost and it's killing me. Beautiful ghost and it's killing me. Get away from me. Tied up like you wanted to be. Got you all in a box with your lip on my teeth. I'm a fire, you're a freeze. You're a beautiful ghost and it's killing me. Beautiful ghost and it's killing me. Get away from me. Rain in my heart. What do you wanna be? You're the liar, I'm the thief. You're a beautiful ghost and it's killing me. Beautiful ghost and it's killing me. Get away from me. Falling down, you are the only thing truly worth the pain. Falling down, you are the only thing truly only. It's killing me, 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 it's killing me. Hvad synes du om parkour? Jeg synes parkour er sjovt, og jeg synes, det er udfordrende. Og så synes jeg, at det er en rigtig god måde at kunne udvikle sig selv inden for nogle rammer, men også selv få lov til at bestemme. Hvorfor startede du til det? Det var en tilfældighed. Jeg havde ingen idé om, hvad det var. Så var det min kammerat, der spurgte, om jeg skulle med ned og prøve på en parkour. Og så var jeg sådan, hvad? Og så var sådan, det er sådan noget, hvor man skal hurtigst muligt fra A til B ved at bruge sin egen krop. Og så var jeg sådan lidt, jeg skal ikke rigtig noget, så det kan jeg godt lide. Hvor lang tid har du trænet det? 6 år. Det er lang tid. Ja. Hvis du skulle sige det selv, er du så god til det? Jeg vil sige, alt er relativt. Jeg tror, jeg er bedre til at undervise, end jeg er til at udøve, vil jeg sige. Der findes folk i Danmark, der er betydeligt bedre end jeg er. Er det svært at træne det? Jeg synes, det kræver en del disciplin, og det kræver noget accept af en selv. Fordi man nogle gange, så, når man kommer ud og skal prøve at træne parkour, så starter man med at stå og lave et eller andet, der ser virkelig tumpet ud. Og man står og gør det ude på en gade måske, hvor folk går forbi. Så kan man godt være så lidt self-conscious og stå og tænke, jeg ligner også et fjols, måske jeg bare skal stoppe. Og den barriere, der er der, den føler, den kan godt være lidt hård at nedbryde nogle gange og sige, det er okay, at jeg ser fjollet ud, fordi det er fordi, at jeg godt kan lide at gøre det. Og jeg synes, at jeg laver det fedt, og jeg ved, at med tiden, så skal det nok blive fedt. Tak. Det var så lidt.